Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag er det tirsdag den 16. juli 2024. Jeg vloggede faktisk også sidste tirsdag. Ej, men i dag tænkte jeg bare, at jeg ville tage jer med på min dag. Jeg sov til klokken 9, så jeg har fået ret mange timer søvn. Så lå jeg bare i min seng i en lille times tid, fordi nu er klokken allerede 10. Ej, det er jo sindssygt, men altså vejret, jeg ved ikke hvad der foregår. Men det er sådan helt skyet dark-agtigt, så jeg havde ikke lige lyst til bare at stå op. Selvom jeg kunne faktisk godt have stået op og gjort rent. Men det kan jeg gøre senere. I dag havde jeg faktisk ingen planer, men det har jeg altså fået nu. Så her klokken 10:45, der skal vi mødes Katrine og mig hjemme hos Kajsa. Hun bor ret tæt på mig, og så skal vi altså løbe en tur. Det gjorde vi også i går aftes, og så blev vi enige om, at vi også ville gøre det i dag. Det er sådan en tur rundt om søerne, og den er sådan 5 km. Så den er meget god lige at løbe, for man er lidt god samvittighed. Man forbrænder i hvert fald cirka 300 kalorier på den. Så det er meget nice. Jeg er altså nødt til at sætte min hestehale med lidt gel, når jeg løber, fordi ellers så fætter der bare flimmerhår ned her. Og så i går aftes, der lavede jeg sådan en spontan frokostaftale med min veninde Laura, så vi skal lige have skrevet videre om, hvad vi gør og sådan noget. Vi skal i hvert fald bare lige catch up. Og så i aften har det faktisk været planlagt i ret lang tid, at jeg skal ses med mine gymnasieveninder, dem jeg gik i gym med. Jeg ved faktisk ikke, om Katrine kommer, men jeg ved i hvert fald, at Olli, Myrna og Belt, de kommer. Det vil sige Olivia, Katrine og Helena. Det er faktisk også dem, jeg skal ud og rejse med, så det bliver grineren. Det glæder mig virkelig meget til. Så det skal jeg i aften, og vi skal hjem til Olivia, hun hoster. Og så skal vi spise lækker lasagne. Så det bliver mega hyggeligt og mega sjovt. Og jeg tænker bare, at jeg vil tage jer med hele dagen, fordi der er også nogle praktiske ting, jeg gerne vil have lavet. Jeg vil så gerne have ryddet ud i mit tøjskab. Jeg bliver ved med at lave overspringningshandlinger. Jeg bliver i hvert fald ved med ikke at gøre det. Og det skal gøres, fordi jeg er simpelthen for meget tøj. Så jeg kommer også til at sælge en masse af det på min tights. Det kan jo være, at der er nogle af jer, der så kunne få glæde af det. Så nu tænker jeg egentlig bare lige, at vi hopper ud i køkkenet og får lavet mig noget morgenmad. Sådan så jeg er klar til min løbetur. Jeg kan ikke så godt på tom mave. Det er jeg ikke så god til. Jeg vil gerne have lidt mad, lidt energi inden. Så det tænker jeg, at vi gør. Det er altså et dejligt køkken, jeg har mig. Det er jeg faktisk virkelig glad for. Tænder lige lidt lys, fordi der er sgu lidt mørkt i dag. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal lave, for jeg har ikke så meget lyst til det der scrambled egg baked beans, som jeg plejer at lave. Og jeg har noget skyr, men jeg har bare ikke sådan nogen frugter at tage ovenpå. Så det er sådan lidt, næh. Jeg vil lige lidt, så spiser jeg altid havregryn med enten cornflakes ovenpå. Det smager sygt godt. Eller havregryn med rosiner. Og det har jeg faktisk lidt lyst til nu. Men der er ikke noget mælk. Så det kan jeg ikke. Ej, jeg har en idé. Jeg tror, jeg koger et æg. Og så laver jeg en smoothie ved siden af og rester et stykke rugbrød. Det lyder dejligt. Jeg er lige hoppet i et lille løbeoutfit. Det er bare nogle shorts fra I Can't Wear og sådan en løbetrøje. Så ja, så er vi klar til 5 km. Så jeg tager lige mine løbesko på. Og så prøver jeg ikke at stramme dem sådan for stramt, fordi min ene fod er lidt større end den anden, tror jeg. Så når jeg er ude at løbe, så begynder min venstre fod at sove sådan op på tæerne. Og så bliver det bare værre og værre-agtigt. Så det skal vi jo ikke ud i. Det, altså man har det virkelig godt efter, men inden så man sådan, jeg ved bare, hvad jeg skal igennem. Jeg skal bare have nogle AirPods i, og så kører vi egentlig bare. Så går jeg bare hen til Kajsa, og så skal vi løbe. Så jeg er lige på vej hen til Kajsa nu. Det regner sådan lidt, det er lidt irriterende, men det er også lidt en vej. Og vi skal mødes her kl. 11, så yes! Jeg dør. Vlog. Også mig. Hey. Nå, vi starter med dig. Hey guys. Klar til løbe. Hey. Nå, vi skal da lige have lidt musik på playlisten. Ja. Med 5 km. Jeg ved bare, jeg er så våd i hovedet. Men det er sådan, så ligner det også virkelig, at man har worked out, forstår du? Ja, vel også.
Ja. Klokken den er blevet 12, og jeg er kommet hjem fra vores løbetur. Vi løb de der lidt over 5 km. Det var sgu hårdt, fordi vi var også ude at løbe i går aftes, og nu er det sådan formiddag. Så vi har løbet 10 km inden for få timer, føler jeg. Men det var rart, så nu er man rigtig i gang med dagen. Jeg sagde jo i morges, at jeg skulle være sammen med Laura og lige sådan mødes og catch up. Men vi har simpelthen rykket det, fordi at det passede hende ikke helt lige så godt alligevel. Men det passer mig egentlig også helt fint, fordi så kan jeg få lavet alt det praktiske, jeg sådan har skulle lave i min lejlighed, som jeg bare er blevet ved med at udskyde. Fordi jeg tænker, det er tirsdag. Jeg fik ikke gjort rent i weekenden, så jeg tænker, at jeg vil få ryddet lejligheden op. Så vil jeg i hvert fald lige få gjort rent. Jeg skal lige svinge støvsugeren lige med en våd klud. Og så skal jeg i gang med projekt tøjskab. Fordi kan I se det her? Sådan det eksploderede. Altså sådan, det flyder ud. Jeg er virkelig ikke stolt over det. Jeg har fået ryddet det der skab op, så det fik jeg også virkelig ryddet ud i. Men jeg mangler stadig det midterste og det her. Så det vil jeg rigtig, rigtig, rigtig gerne få gjort i dag, fordi jeg kan ikke finde noget af mit tøj. Jeg har ikke noget overblik. Og så senere skal jeg stadig være sammen med pigerne, men Helena har lige aflyst, fordi at hun og hendes veninder, der skal til musik i Lade, de vil tage op i sommerhuset lidt før. Så det gør de allerede her til aften. Så hun kommer desværre ikke. Så det bliver altså bare Katrine, Olli og mig, men det bliver stadig mega hyggeligt. Så det er bare lige status for dagen. Jeg tænker i hvert fald lige, at jeg hopper ind og tager mig selv en skylder, og så skal jeg også i gang med alt det, jeg skal i gang med, og lige have en frokostpause på et tidspunkt. Jeg har været i bad nu, og lige fået ryddet lidt op. Klokken er 13 nu, så jeg tænker lige, at jeg vil tage en lille frokostbreak, inden jeg skal i gang med at gøre rent og rydde op i mit tøjskab. Jeg har nemlig den her ret liggende. Det er creme svampe tortellini gratin med sorteret porre og sprød parangrato eller noget. Så den tænker jeg, at jeg vil lave. Så kan min kæreste nemlig også få det her, når han kommer hjem på job. Jeg spiser jo ikke hjemme i dag, så har han også lidt mad. Så det vil jeg bare lige få fikset. Frokost. Mega lækkert. Jeg tror, det smager virkelig godt. Jeg skal lige finde et eller andet at se i fjernsynet, fordi i min sidste vlog, der fortalte jeg jo, at min kæreste og jeg, vi begyndte at se Vikings. Det er en serie på Netflix, og den er virkelig god. Men det kan jeg jo ikke se uden ham. Så jeg skal lidt finde noget, jeg kan se sådan nu. Det kunne også være, at jeg skulle prøve at se det nye Paradise Hotel. Jeg er bare ikke så meget til alt det nye reality. Jeg synes ikke, det er så sjovt. Men det kunne være sæson 20. Okay, jeg prøver Paradise Hotel sæson 20. Jeg har i hvert fald lige set sæson 8, og den var så god. Mums. Ej, det smager godt. Virkelig lækkert. Hello. Klokken er blevet 16 nu, og jeg har fået ryddet op og gjort hovedrent i hele min lejlighed. Undtagen det her rum, men det kommer vi til. Så der er bare så pænt og rent nu. Jeg har virkelig været effektiv. Jeg har også taget vores soveværelse. Tada. Og entréen herude. Jeg fik også gjort min badeværelse rent. Så det er lækkert. Se, en vask her, den kan godt blive ret hurtigt ulækker. Den er helt frisk nu. Nå ja. Og gæstetoilettet, det er bare pænt. Og så har vi køkkenet herude, som også er blevet gjort helt rent. Det dufter bare mega dejligt nu. Så har jeg faktisk også lige sat en vask over. Så det er en farvet vask på 40 grader. Det var simpelthen så rart. Der trængte lidt. Jeg havde jo ikke gjort rent i over en uge, så det var sådan lidt. Men nu skal vi til det, som jeg har undgået lidt. Det er altså mit kontor slash walk-in, fordi tingene kan ikke være derinde. Så jeg tænker bare, at jeg skal tømme det her skab, så jeg kan få ryddet ud i det. Så fik jeg tømt skabet, og det her, det var simpelthen alt, der gemte sig i det. Det er sådan alle mine tasker, og så alt mit tøj, og så sådan træningstøj. Der er simpelthen alt for meget. Så ja, det jeg plejer at gøre, når jeg rydder ud, det er, at jeg tager en ting op ad gangen, og så er jeg sådan ved at beholde den her, ja eller nej. Så jeg laver egentlig bare to ja, nej bunker. Ja, de kommer ind i mit skab igen, efter en ekstra consideration. Og nej, det skal selvfølgelig sælges, hvis det har potentiale. Det er bare det, jeg skal i gang med nu. Klokken den er blevet 18:15, og I did it! Nu skal I bare se, hvor flot det er blevet. Tada! Så nice. Øverst har jeg nogle getaway bags. Så har jeg regntøj og sådan nattøj. På den her hylde, der har jeg mine tasker. Og her så har jeg sådan nogle cardigans her og lidt sådan forskellige strik. Det her det er sådan nogle lidt lettere striks. Hernede der har jeg også nogle meget lette striks og sådan sweatshirts. To striks også. Og så har jeg sådan nogle her vest strik. Altså sådan nogle, der ikke er ærmer på. Hernede der har jeg normale t-shirts. Så har jeg sådan t-shirts, der ikke er sådan helt normale. Og så har jeg sådan nogle toppe, som går helt op i halsen. Det er lidt svært at forklare, men de er mega pæne. Så i første skuffe her, der har jeg alle mine topper.
alle mine toppe. Jeg har de her tre kurve, og i de her to, der har jeg sådan hvide og sorte sådan tanktops, undertrøjer, bare sådan toppe generelt. Så det er bare sådan basic. Her der har jeg altså alle mine sådan festtoppe og sådan noget. Jeg har godt nok mange efterhånden, men også bare top, man kan have med til sådan ferier og sådan noget der. For jeg føler, at de er ret svære at lægge sammen, så jeg føler bare, at det er perfekt, at jeg bare kan sådan have et overblik over, hvad jeg har her. Og så har jeg nogle Gimaguas toppe, som jeg også lige har samlet her. Så har jeg alt mit hyggetøj, inklusive hoodies, natbukser, joggingbukser og sådan sweattrøjer. Alle de her tre, de er faktisk fra Cape Cape. Og nederst her, så har jeg alt mit træningstøj, og det var rart lige at få ryddet ud i det. Jeg har stadig meget, sådan det kan lige være der, men nu ligger det ikke i en bunke ovenpå også. Så kan jeg også se alle mine farvede træningsshorts hernede, så det ser mega sejt ud. Det var seriøst rart at få gjort det her. Jeg kom også i tanke om toppe og sådan trøjer, som jeg ikke havde set i 100 år, fordi de har ligget inde bagved, som jeg var sådan, nå ja, den har jeg også. Så det var virkelig rart, og en anbefaling til jer. Ryd ud i jeres skab, det gør virkelig noget. Og den her bunke snakker vi så ikke om. Den skal jeg lige gennemgå på et senere tidspunkt, hvor at jeg sådan, hvad for noget skal doneres, og hvad for noget skal sælges. Det vil jeg lige samle i en pose, indtil jeg skal tage stilling til det. Men nu bliver vi færdige med det her skab, og så i morgen tænker jeg, at jeg tager det midterste, fordi jeg har ikke tid til det nu. Jeg skal faktisk snart afsted mod Olli. Så jeg hoppede i tøjet, og jeg skal egentlig bare cykle hen til Olli nu. Quick outfit of the day. Jeg har den her sweatshirt på, som er bare fra det der Fruit of the Loom, og jeg har købt den i Boom Butik. Min taske, vintage. De har mega nice militærbukser-agtige. De er fra Cape Cape. Jeg har min største medium. Og så min Skat, du larmer! To sæk! Jeg er ude lige om lidt, så kan du fløjte alt, hvad du vil. Min elskede Nike Shocks. Jeg synes, de ser mega seje ud, dem her. Og så skal jeg lige bare ned på cyklen for at cykle hjem til Frøken Kvist. Og det glæder jeg mig til. Og så kommer Katrine også. Så lad os bare komme afsted. Hej. Hej. Jeg tror, at jeg har fucket fuld. Hvorfor? Der står, at man skal bruge kødet, ikke? Ja. Og jeg er kommet til at fyre tingene i, før kødet var helt brunt. Nå, må jeg se. Tror, der sker noget. Det... Hvad er det her? Så er jeg lige kommet hjem hos Olli. Jeg har altså ikke været her et år. Der er blevet pænt. Meget pænt. Ej, hvor hyggeligt. Så hyggeligt. Og godt med noget til væggene. Det var der ikke, da jeg var her. Ej, du har virkelig fået det lavet. Ej, jeg elsker det. Det er så pænt. Ej, sådan nogle hyggeting i vinduet. Nu kommer Myrna. Nå, ej, igen. Hej, Myrna. Jeg har kommet til at putte alle tingene i, før at kødet har været helt brunt. Jeg tror, der sker noget ved det. Jeg må lige kigge på det. For ellers så må jeg skulle... Det ligner brun sovs med klump. Og lige siger, hun har lavet den her 100 million gange. Hvordan kan du så fuck det op? Så er salaten blevet sat på bordet. Ej, kommer med løjer. Så den ikke op med jer? Vi redde den. Måske. Den ser fin ud. Vi fik reddet lasagnen. Vi skal med smagsteste. Så er der dinner. Vi har siddet her og hygget, og vi har spist lidt snacks. Og så skulle jeg lige teste Olivias seng, og det blev så til, at vi alle sammen sidder herinde. Men det er en god seng, du har, Olli. Ja. Ja, så tænker jeg lige bare, at jeg skal redigere den her blog. GN Streak. Katrine blogger også. Ej, det er sjovt, så kan man se, hvad vi to... Altså, vi har haft den samme dag, men det er sådan fra begge vores perspektiv. Ja, det er lidt det også sjovt at se Sekyntas-bloggen. Ja, fordi det er jo os, der skal til Sekyntas. Og så lige med Build Us. Så det bliver grineren. Og både Myrna og mig, vi vlogger på vores YouTube-kanaler. Så der bliver masse content derfra. I kan simpelthen se samme vlog. Man glæder. Og det bliver så brun. Prøv at se, hvor brun hun allerede er. Og hun synes ikke, hun er brun nu. Man skal kigge. Jeg har stået på to ferie. Altså, du er halvt polak. Og lidt tysk. Okay, wow. Det er bare sådan, det nuttede, at det er bare dig. Hej, jeg til højre. Hej, hej, Olli. Hej, hej. Tak for i dag. Tak for pusten. Tak godt. Så er det hjemme. Nå, guys. Klokken den er lige nu 9 minutter over 23. Jeg er næsten lige kommet hjem. Jeg har i hvert fald lige børstet tænder, og så havde jeg sat en vask over tidligere i dag, så jeg lige puttet det ind i tørretumbleren. Jeg er kommet hjem fra Olivia, og min kæreste, han ligger allerede og sover. Han skal nemlig altid ret tidligt op, så han går altid ret tidligt i seng. Kan I se, mit hår er vokset, men det skal lige vokse meget mere. Det kræver bare tålmodighed. Og nu har jeg snart ikke farvet mit hår i halvandet år, og vitterligt. Altså prøv at se, hvor lyst hår jeg har. Jeg behøver jo ikke farve det, sådan, og der er heller ikke nogen udgroning. Så jeg ved ikke, hvorfor jeg blev ved med at farve det sådan platinblond engang, fordi det her er jo vitterligt så flot. Meget pænere også, synes jeg. Jeg har sådan en overbevisning om, at man har fået tildelt sin naturlige hårfarve af en grund. Jeg tror bare, det er det, der sådan passer ens
bedst. Øjenfarvemæssigt, øjenbrynmæssigt, hudfarvemæssigt, alt. Jeg vil lige tage lidt af den her. Det er sådan en hovedbundsserum fra Kerstar, som skulle hjælpe på sådan hair growth. Den tager jeg bare lige ned i hovedbunden. Og den dufter seriøst så kraftigt. Jeg har hørt Emilie Britting sige i en af hendes andre vlogs, at den duftede af gin og tonic. Det synes jeg måske ikke, men jeg har heller aldrig været den store gin og tonic drikker. Den dufter bare virkelig sådan parfumeret, men det dufter ret godt. Og så er det sådan en, den fedter ikke dit hår, så du kan faktisk bare tage den i og sådan ikke have fedtet hår, forstår I? Jeg bruger den faktisk alt for lidt, den her. Men det, som jeg kan mærke med mit hår, det er, at heroppe, så langt som det nu kan vokse på halvandet år, det er faktisk virkelig lækkert heroppe. Det er sådan mega blødt og fyldigt. Det er hernede, det halter lidt, fordi der det sådan bliver tyndet ud, og det er sådan tørt og sådan lidt slidt i det-agtigt. Men i hvert fald det, som det nu har kunne vokse på halvandet år, der føler jeg virkelig, at der er sket noget i den længde. Så det handler bare om at have mega meget tålmodighed. Jeg vil jo gerne have langt hår. Så tager jeg lige sådan en børste efter. Og det er egentlig bare mere for sådan hovedbundens skyld, for så føler jeg lige at massere den lidt. Starter blod. Cirkulationen. Det har jeg hørt skulle være godt. Nå, men det var mega hyggeligt med Katrine og Olli. Det er det bare altid. Vi ser ikke alle sammen hinanden så ofte, men når vi så ser hinanden, så er det bare så grineren. Vi har jo også gået i gymnasieklasse sammen i 3 år af vores liv, og det var bare sådan 3 år, vi snakkede om det i dag. 3 år, hvor der skete helt vildt mange ting, og sådan med forskellige kærester og alt, så alt. Men nu er jeg hjemme igen, og jeg tænker også, at jeg vil afslutte den her vlog. Så hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv hår serum. Så ved jeg nemlig, at du har set hele vejen hertil, og det vil jeg selvfølgelig takke dig for ved at like din kommentar. Så håber jeg ellers bare, at vi ses igen på næste mandag, og også i alle mine andre videoer. Så husk at abonnere, hvis ikke du gør det i forvejen, og så like den her video, hvis du synes godt. Hej hej!